Velkommen til. Den serie, jeg vil optage her i den næste tid, vil handle om de produkter, jeg selv er rigtig begejstret for at bruge. Det er alle sammen produkter fra Nu-Skin. Og grunden til, at jeg springer ud i det her projekt, er, at jeg faktisk har rigtig mange, der har spurgt mig, hvordan var det nu lige det var, og hvordan er det nu, du bruger det produkt, og kan jeg kombinere de her to ting, og hvad er rækkefølgen, og ja, så tænkte jeg, men jeg prøver at lave nogle små optagelser om enkelte processer, og så håber jeg, at det kan bruges, og I vil blive inspireret derude. Eventuelt vil det være dejligt med noget feedback, så hvis der er nogen, der har spørgsmål, så kunne det jo for mig blive inspiration til måske en ny optagelse. Vi er jo så privilegeret efterhånden, at vi næsten ikke skal skrive til hinanden mere. Vi kan bare sende film, og så tænker jeg også, at det er et lettere redskab at bruge. Tag det med på badeværelset, når du står med tingene, så du får brugt de produkter, du måske allerede har købt, eller får lyst til at springe ud i og prøve nogle nye produkter. Jeg kan kun sige, at jeg er meget begejstret for de produkter, jeg kommer til at vise dig. Og som sagt, jeg håber, det vil blive til glæde og gavn. Tak for nu. Hej.